Hej, mit navn er Johnny Andersen. Jeg vil fortælle dig lidt om Velfac Ribo Alu-vinduet. Velfac Ribo Alu-vinduet er et vindue med aluminium ude og træ inde, et trailervindue. Velfac Ribo er Velfacs bud på det traditionelle vindue. Ribo ligner det typiske vindue og vælges, når man ønsker at bevare det oprindelige og ikke ændre på stil og udseende. Der hvor vinduet adskiller sig fra andre producenter er sikkerheden. Vinduet er utrolig indbrudssikkert. De kraftige hængsler og beslag sidder skjult i karmen, og vinduet har 6 låsepunkter, som gør, at det er meget besværligt for tyveknægte at bryde ind. Typisk vil vinduet smadre, hvilket de fleste tyveknægte helst undgår. Derfor er det udover at være et smukt vindue, også en god måde at forebygge indbrud. Tyven går over til naboen i stedet for. Vinduet leveres i lige netop den model, som passer til dit hus. Topstyret og sidehængt, samt faste partier uden åbning, med og uden sprosser. Vinduet kan leveres med ventiler i karmen, så man kan få lidt frisk luft ind af huset uden at åbne vinduet. Ventilationsstilling er standard, så vinduet står ca. 1 cm åbent, men stadigvæk er låst i grebet. Der er grebspåvirket friktionsbremser i både vinduer og terrassedøre. Disse påvirkes ved at man vipper håndtaget en smule ned. Når håndtaget er nede, så er vinduet eller terrassedøren fast. Velfac Ribo leveres med både 2 og 3 lags glas. 2 lags glas vælges typisk til udskiftning i ældre huse, og 3 lags glas vælges til den nyere byggeri. Der er ca. 10% prisforskel. Du kan vælge vinduet i lige den farve du ønsker. Mange vælger, at vinduet skal være hvidt inde, og måske en anden farve udenfor. Ønsker du et tilbud på Velfac Ribo Alu, så gå til hjemmesiden og bestil et tilbud online eller book en tid til rådgivning og tilbud.